Hej allesammen, og velkommen til der video i dag. Det skal vi lave en video med, jeg skal til Holly. Ja, og lige nu holder vi, hvor Holly bor, og Sofia har taget sine nye sandaler på. Du skal nok bare ikke hoppe i trampolin med dem, fordi der er lidt hæl på. Ja. Eller lidt. Du ser smart ud. Hvad er der i rygsækken? Der er lidt fidgets. Fidgets, det er... Det er inde med fidgets. Det er helt inde med fidgets. Ja, men lad os gå ind til Nadja. Hvem skal jeg sige hej til, Nadja? Dit gamle hamster. Mit gamle hamster? Ja. Ej, har du fået mit hamster? Nej, nej, jeg passer dem. Der er vi kommet. Åh, fordi de er på ferie. Må vi prøve at se det? Sofia, dit gamle hamster er her. Eller hedder Sugar. Sofia har da ikke set sit hamster, siden vi gav det væk. På grund af Maja. Altså, jeg tror i hvert fald, at den var med. Altså, så var du godt, Maja, hun var allerede. Eller nej, nej, jeg mener, at det var godt, hun ikke var med, mener ja. Ja, ja, hun er rigtig forkælet. Du synes, hun har mange ting, mor. Ej, Sofie, så fik du alligevel set de gamle hamster. Vi vidste slet ikke, at jeg passede det. Vi passede det, fordi at også skulle være ferie. Mødte vi ikke Christina? Ja. Nej. Nej, vi har ikke med Christina. Altså, hun lige gået ud af døren. Nå. Jamen, det har vi slet ikke set. Vi holder altså også om bagved. Nå, det kan godt være. Det kan godt være, at vi har gået bag hendes bil, fordi der var ikke plads. Jeg tror, man gør sådan. Må jeg se? Ej, jeg er så spændt på at se hamster. Han er faktisk... Vil det slet ikke komme frem, Nadja? Nej, jeg håber da. Hun kommer nu! Nå, hvor se, hun er kan hun? Nu kommer hun og snuser til den her, jeg har sat ind til. Jeg kan altså ikke se. Hun er der! Åh, Sofia, der er dit lille hamster. Nu kommer hun. Nu kommer hun, når jeg sat den her op. Hun kommer og snuser. Se, der er vores gamle hamster. Ej, hvad er det godt. Og hvad er det rart at se, hun har det godt. Vi gav vores hamster væk på en tidligere video, fordi Amalie var allergisk over for vores hamster, hvis I ikke ved det. Så vi har haft det her hamster i hvad? Et halvt år, tror jeg. Ja, var det ikke? Og så begyndte Amalie at blive syg, og så gav vi det væk. Og, lige, og det har simpelthen haft det så godt. Hvorfor ser du super ud? Så kigger. Men det er meget sødt, at den kan lukke med det samme, når den får sådan. Ja, men hvor holder de også buret fint. Det er så fint. Ja, den er vist rigtig. Det er det, jeg skiftede ud af det her. Det var vist lyserødt, ikke? Altså, det kan jeg slet ikke huske. Nå, jeg tror, det var pink. Altså, det var det samme slags bur, vi havde til vores. I lilla. Kan du huske ja, det? Ja. Jeg tror, den har noget i kinderne. Nogle gange ser sådan lidt tyk ud i kinderne. Jamen, nogle gange gemmer de maden i kinderne, ikke? Jeg tror, den har gemt mad i den ene side. Det kan de jo sådan nogle hamster, der. Tror jeg, helt den fin der, den der, mor? Ja, ja, ja. Sofia, kom og søg. Jeg tænker også, at der hænger den helt derude, så får den nok svært. Kunne du ikke prøve at tage den op i hånden? Eller er du bange for, at Louis spiser den? Altså, jeg er bange for at tage hamster. Søde Ella. Sugar. Du må godt kalde den Ella, skal jeg. Hvad hed den, inden vi gav den væk? Ella. Men jeg tror også... Jeg kan dårligt huske det. Okay, ja, altså, det gjorde vores, det gjorde Eva også. Ja, Eva, hun kunne også blive hurtigt. Ja, altså, hun blev et hul. Åh, vil du prøve at holde den, Sofia? Jamen, jeg er bange. Kan du se, hvad hun har taget med, Harley? Ja, jeg synes, hun har ventet. Og den er super lidt, det er en god tid. Den er sygt god. Og den var lang tid undervejs, den der, den kom altså, helt fra Kina. Ja, den fidgets tog lang tid. Ja, det tog lang tid. Ja, det er de der, sådan der, når man sutter på dem, så bliver det blå, og de er sådan lidt stærke. Så du må gerne lige prøve dem. Den, den her hold, jeg har Sofia selv lavet. Ja, så den her. Prøv at se, Nadja. Er det ikke flot at lave, hun har selv lavet den her skusje? Ja, så har jeg slået den her. Okay. Hun er altså ret god til at lave det. Doritos. Ej, det er flotte, Sofie. Det er lige før, du kunne sige sådan noget. Ja, men det vil hun også. Hun har tænkt sig at sætte den til salg, mand. Hvis nogen vil købe. Hun er meget god til det. Ja, det er hun altså. Ja, så vi var der i, hvad er det nu, der hedder? Hvad? Bonbonland? Nej, Rosov, der er det. Og lige, jeg tog den her med, hvis du godt ville trade noget for den, for den, det sagde du sidste gang. Så har jeg den her. Ej, vi glemte at optage Malle, fordi jeg var så chokeret, fik jeg ikke optaget Malle. Men på vej hjem fra Bonbonland, så springer sådan en her i ansigtet nej, på hende. Nej, det er sådan en mini, der springer lige i hovedet på hende. Ja, gift. Men det var for en eller anden billig automat, vi trak den i. Hun fik rent faktisk udslæt her. Og havde metal i hovedet og i øjnene, og det var slet ikke sjovt. Derfor optog jeg, vi skyndte os hjem og puttede ind i bad. Men de der tror jeg ikke kan springe, fordi jeg siger, at der er sådan noget ekstra beskyttelse inde i. Det var fordi, vi har trukket en billig automat, hvor vi gav 5 eller 10 kroner. Det skal man altså passe på med. Det er light, mor. Light? Jamen, så vil jeg gerne bede om en uden for. Tak. Faxe kom i light. Ja. Der var sådan lidt mindre end den her, så jeg trykkede sådan her, og så sagde jeg, at jeg passer på, at den ikke springer, og håber, at så sprang den lige over. Ja, jeg vil ikke. Det er ikke den her. Jeg har sagt, at han skal lige min, så den ikke springer. Ja. Ja, fordi jeg var ret chokeret, da jeg så, at Malle var gul i hele hovedet. Som, og
metalstykker i hovedet, og vi måtte skynde os at proppe hende i bad, fordi hun faktisk fik ondt i øjnene af det. Og man ved jo heller ikke, hvad der er. Ja, man ved jo heller ikke, hvad der er i. Men jeg vil sige, de der lidt dyre fidgets, eller de der, man køber sådan lidt ordentlige steder, der siger mage, der er ekstra beskyttelse i. Der kan ikke rigtig ske det samme. Ja, den er også flot. Det er faktisk ikke en normal valg. Det er, hvad nu det hedder med det der? En narval. Ja, en narval. Og hold lige, så har jeg den her. Fordi det er det eneste legetøj, pigerne elsker at lege med. Det er faktisk fedt. Ja, der er lige noget, du ikke må optage. Ja, så slukker vi lige. Ja. Kan du se, det er ligesom sådan en, det er sådan en controller, man spiller med. Ja. Har lige noget, du trade for? Det er som den, vi spiller med, ikke? Åh, ja. Controller. Hvad vil du så trade? Hold lige, har du set mormor for TikTok? Vil du se min TikTok, Halli? Nej. Nå, undskyld, lige ved at trade. Okay, undskyld. Selvfølgelig skal jeg ikke blande mig, når I trader. Halli, så har jeg fået den her, ikke også? Halli, den her. Det er de der sygt gode nogen. Og den kan lyse mørke. Jeg tror, Halli er lige ved at se, hvor hun har ting herovre. Jeg prøver at se, den kan lyse mørke. Halli. Altså, den kan lyse meget mere, hvis man... Ja. Jeg tror, Halli er lige ved at finde sine ting. Men jeg skal bare lige pakke mine ting. Det er bare sag med fidgets, hva'? Det er det altså. Det er bare en. Det er populært. Og som sagt, så er vi jo også Nadia her, hvis ikke I kan se det. Men det har vi jo også sagt på videoen, vi er. Så, men det var rigtig hyggeligt lige at hilse på vores gamle hamster igen. Og ja, jeg tror lige, vi sætter os uden for at drikke en sodavand med Nadia. Så er det ikke, du trækker den der hvide, som der er i gang med din hvide østersbøj? Vil du så trade? Hvor er den lille stress på ham? Jeg tror lige, at der er nogle af de du har mange ting der. Ja, det der er sådan. Papa, sådan er den her pente. Er bare en lille. Ja, okay. Hvad har I byttet? Jeg fik alt det her. Og Holly fik den der. Fordi jeg virkelig ønskede mig den her tilbage, fordi det var min yndling. Og jeg har altså ønsket mig for den her gule ær tilbage, som jeg så. Nå, men du fik da mange ting i forhold til Holly. Fik jo kun én ting. Mor, det er lige meget. Nå, okay. Så sidder lige her i bilen. Vi var på vej hjem, og så har Sofia glemt sin tablet. Så nu er Thomas inden for en tablet, og så må vi køre tilbage igen til Nadia. Så Sofia kan få sin tablet, selvom vi tænkte, kunne I ikke bare lege uden en tablet? Men det kan de åbenbart ikke. Så sådan er det. Men det var lige en hurtig video her fra os til jer i dag. Husk at abonnere på kanalen. Tak fordi I så med.